Det er så en lille videotest af Logitech's Brio 4K webcam. Og det særlige ved det er jo den opløsning, altså Ultra HD-opløsningen, som de her kameraer kan optage i. Man kan så sige, at der er ikke så mange applikationer endnu, hvor du rent faktisk kan bruge det til noget. Skype 1080 som max. Så der er der altså ikke noget glæde af det her 4K. Men lige nu optager I 4K i Windows 10-appen. Deres kamera i Windows 10, og den fungerer altså glimrende med optagelse af 4K her fra Logitech. Og jeg bruger også kameraets indbygget mikrofon lige nu, og jeg har skruet helt op for at optage lyd, optage volumen, sådan at du kan få et indtryk af, hvor godt den fungerer, den del, altså mikrofondelen. Og jeg vil sige, afhængig af, hvor langt du er fra kameraet, så fungerer det rimeligt, men jeg kommer et stykke væk fra, så er den simpelthen ikke følsom nok, mikrofonen, så altid et headset er selvfølgelig en bedre mulighed, hvis du skal have optimal lydkvalitet. Men ellers så fungerer kameraet glimrende. Der er også det, der hedder Windows Hello. Det betyder, at du kan, hvad hedder det, sign on på, log ind på din Windows 10-maskine med det her kamera, så du får lige for at taste kode ind osv. Og alt i alt så har jeg været glimrende tilfreds med det i den her testperiode. Hej, det er Bastian, der lige også løber med på webcam. Og altså alt i alt en glimrende oplevelse med det her webcam, hvor der også er sådan en medfølgende plastikdims, som man lige kan slå ned over, hvis man vil have et privatliv, og man er lidt bange for hacker og deslige. Selvfølgelig skal man være opmærksom på, at mikrofonen selvfølgelig ikke bliver slukket ved, at du gør det her. Det er klart, der skal du selvfølgelig fysisk frakoble kameraet.